Weeder ukrudtsdamper fra Nordical er udviklet og produceret i Danmark og anvendes til bekæmpelse af ukrudt på blandt andet veje, fortov, kantsten, fliser, husmure og i fuger. Ukrudtsbekæmpelsen foregår uden brug af pesticider og åben ild. Kort om produktet. Weeder er en ukrudtsdamper til effektiv afsvidning af ukrudt. Leveres med 30 meter slangerulle, spadedyse og dobbeltlanse. Udviklet og produceret i Danmark og kan bruges året rundt. Weeder ukrudtsdamper kan leveres med eller uden trailer. Weeder ukrudtsbekæmpelsen foregår med kogende vand. Det sikrer en effektiv afsvidning af ukrudtet uden brug af pesticider og åben ild. Her vises nogle før og efter billeder fra ukrudtsbekæmpelse på vej og sti. Følgende tilbehør medfølger: en specialdesignet lanse med 10 cm spadedyse samt en dobbelt spulelanse til højtryks- og lavtryksdyse. Som ekstra tilbehør kan tilkøbes en skumlanse til eksempelvis bil- og maskinvask. Tak for din opmærksomhed. For mere information, kontakt Anders Krogsgaard på 28 71 47 25 eller på mail til ak@nordical.dk.